Jeg skal fortælle lidt om min udstilling her, som hedder Experiment from an Artist Residency in Tuscany. Og den er baseret på det ophold, jeg havde i Toscana her tilbage i april måned i år. Og hele baggrunden for det var faktisk, at jeg sidste år blev opfordret til at søge om sådan et artist residency dernede, hvor de har sådan et program på det her hotel, som man kan se lidt her på planchen. Det er sådan et femstjernet hotel, der hedder Borgo Santo Pietro, og det ligger i Siena-provinsen. Meget, meget naturskønt. Og der har de altså det her program, hvor at de hver måned har en huskunstner, som kommer ned og er og arbejder der, og som så også tilbyder kreative workshops eller art classes til de gæster, der nogle gange bor der. Så man kan altså komme og tage timer og lære noget om at male og tegne. Det er ikke den eneste aktivitet, der man kan for eksempel lave mad med deres Michelin-kok, eller man kan tage på en kæmpe stor park og store haver, hvor de også dyrker alle deres grøntsager og sådan noget selv, så man kan tage på havevandring med deres gardener, eller man kan komme ind og lære at binde blomster med nogle af deres florister. Så der er rigtig mange ting, og det er en rigtig stor arbejdsplads faktisk. Der er 65 ansatte, så jeg var bare en ud af de 65, så det var sådan et meget stort sted at komme ned til. Men utrolig, utrolig spændende. Jeg kan jo sige, at jeg oprindeligt havde kaldt udstillingen Into the Light. Jeg tænkte, nu skulle jeg rigtig til Toscana og ned i solen, og mens det var koldt og sne herhjemme. Men det var faktisk også ret koldt, der, da jeg nåede frem. Og derfor så kunne jeg faktisk... Fra day one, vil jeg sige, der begravede jeg mig fuldstændig i det her malerarbejde dernede, og blev faktisk utrolig inspireret. Lidt på en anden måde måske, end jeg havde sådan forestillet mig hjemmefra. Men dels var der jo de her fantastiske sådan interiørs på det her hotel, som jo er det her den gamle, eller hovedvillaen dernede. Og så har de rundt omkring i den her store, store smukke park, altså små hus, der ligger, hvor folk også kan bo. Utrolig smukt og meget gennemført, lavet der, altså meget æstetisk opløftende, kan man sige. Så jeg lavede en hel del fra deres interiørs, det er jo noget, der optager mig allerede. Men arbejdede altså også ude i, og så har lavet både kultegninger og så videre, altså ude i parken, og har lavet også nogle landskaber, selvom det ikke noget, jeg sådan jo normalt gør, eller noget, man sådan kender mig for. Men jeg var der i 5,5 uge, og det var virkelig ret altså inspirerende og blev utroligt produktivt for mig. Jeg synes i hvert fald, at jeg er ganske glad for resultatet. Altså, det var sjovt at se det, da det hele kom op herhjemme. Men jeg kan jo fortælle lidt om, hvordan min hverdag var dernede. Altså, jeg mødte ind klokken 8 om morgenen, og en del af min dag var, at jeg startede med at spise morgenmad her sammen med gæsterne. Og sad og skitsede her i min røde skitsebog. Så sådan startede min dag faktisk. Så jeg har lavet utrolig mange morgenmadsskitser fra morgenbordene der, og også af udsigten og så videre derfra. Og det har jeg så fortolket også i forskellige malerier, og det er jo egentlig ret sjovt, når man tegner noget igen og igen, altså, så får man det bare ind under huden på en helt anden måde. Så det er der kommet nogle meget sådan forskellige udtryk ud af. Og faktisk det her var det første maleri, jeg lavede dernede. Og det var efter, jeg altså, var kommet i gang med alle de her morgenmadsskitser. Og det er jo meget interessant, når man først begynder at lave, altså tegne det samme igen og igen. Så det er egentlig bare sådan mit indtryk af de her fantastiske morgenmadssessioner. Med de her skønne, skønne kaffekander med refleksioner i, noget som jo optager mig faktisk rigtig meget, også i nogle af de andre billeder. Og så var det jo lidt for tidligt for citronerne dernede, det var jo ikke rigtig for endnu, men der var nogle, sådan nogle fine, fine vægmalerier dernede med små, små citroner på, så jeg har simpelthen lavet dem vokse ud i rummet her. Så, og på de næste billeder herovre, som... ja, de er sådan, de er måske sådan lidt humoristiske, eller hvad skal man sige, men dem lavede jeg, de tog begge to udgangspunkt også i det interiør,
der på hotellet, som hed The Music Room, hvor der stod det her store flyl. Og det her skakspil. Og så var der så på væggene var der nogle gamle gobelinger med sådan med musik motiver. Så der har jeg lavet de her to billeder dels fordi altså frøerne her har jeg lavet hop ind. Dem mødte jeg nemlig her. Jeg havde jo atelier ved den her fine sø her, så der sad jeg ude og arbejdede hver dag. Og den eneste musik jeg havde derude, det var faktisk det var faktisk alle de her hundredvis af frøer, som sang for mig hver dag og holdt koncerter. Så de er ligesom flyttet ind i det her interiør, og så sidder kvinden her jo og spiller orgel heroppe, mens at den syngende skjal, han står hernede, og hvor at kaninen her, som jeg mødte lidt længere nede i den her sti i parken, den er også lige hoppet med ind. Så det var sådan lidt sjovt, synes jeg, at lave nogle historier på den måde, og få noget humor ind og sådan lidt. Ja, men for at vende tilbage her til morgenmadstationerne, så er der her også et motiv, som måske er lidt atypisk for mig, i kraft af, at det er så abstrakt, som det er. Men det er også baseret på min morgenmadsinspiration, altså hvor at, morgenmaden blev serveret i det her meget fine keramik, håndlavet keramik, som havde de her meget sarte sådan pastelfarver. Så dem har jeg ligesom lavet gå igen her, og her er så morgenmads bordet og så udsigten ud over fra terrassen her, ud over det toskanske landskab. Her er det også et interiør inde fra restauranten, og hvor jeg ligesom har ladet mig inspirere en italiensk kunstner, der hedder Morandi, altså hans farver, og så har taget den tid derfra og arbejdet med de her meget mere sådan dusfarver, selvom jeg jo rigtig godt selv kan lide de meget stærke farver. Og igen så fortsætter vi her til de her interiørs. Her sådan så det ud, når man kom ind der i villaen, så lå der de her læderindbundne gæstebøger, man kunne skrive i, og som bare inviterede til at skrive der foran pejsen og det hele. Det var meget fint. Og det her er et motiv fra den spa, der var, hvor man kom ind i det her meget smukke, smukke rum, og hvor der altid stod de her fantastiske buketter. I store vaser, og hvor jeg igen er meget optaget af de her refleksioner i vand og sådan noget, jeg synes, det faktisk er rigtig spændende. Så der er lidt mere udsigt i et landskab igen, og så er vi tilbage til morgenmaden i forskellige sådan i forskellige fortolkninger. Og så her så er vi så tilbage heroppe igen med nogle af de her morgenmadsessioner, både i sådan lidt mere abstrakt form og ja, i nogle andre fortolkninger. Så ja, hvis vi så går herover, så har vi her et motiv, som er fra personalets kantine, altså hvor jeg spiste frokost og aftensmad sammen med alle de andre ansatte. Og her er en af de unge mænd fra køkkenet i hans arbejdsuniform. Herunder har vi jo sådan det meget, eller det som mange jo forbinder med Toskana, altså cypresserne og olivenlunde, og det er alt sammen ude fra, eller det er et motiv ude fra parken. Her er vi igen inde i interiøret med de her refleksioner, og slutter af også med det her interiør, som faktisk var det sidste billede, jeg nåede at male dernede, efter mine 5,5 uger. Så det har været rigtig, rigtig spændende at få den her sådan nye inspiration. Og det blev faktisk også til, at jeg skrev kontrakt med dem igen til næste år, så jeg skal faktisk derned igen og male i en hel måned igen. Og det glæder jeg mig faktisk rigtig meget til at komme ned nu, hvor man sådan kender det hele, og så komme ned og fortsætte på den her vej.